Og min erfaring er, at når vi beskæftiger os med vores kald, altså når vi laver, og det er sådan set uanset om vi er kunstnere, eller om vi er sygeplejersker, eller skolelærere, eller vi er håndværkere, eller vi er terapeuter, eller vi er coaches, eller hvad vi nogle gange beskæftiger os med professionelt. Hvis vi føler det som, at det er det, vi er her for at skabe fantastisk håndværk, eller for at skabe kunst, eller for at hjælpe, for at gøre undervisningssystemet bedre, eller hvad det nu måtte være. Når vores motivation er, at vi gerne vil gøre en positiv forskel, så får det en anden kvalitet. Det bliver det bliver frydefuldt på en speciel måde. Det bliver ikke et tungt kors, vi bærer, eller et åg over skuldrene, som vi skal bære. Det bliver der er noget frydefuldt ved det. Jeg kalder det for vores frydefulde forpligtelse. Fordi når vi først finder ud af, hvad vi er her for, og jeg er jo af den overbevisning, at alle mennesker har et kald. Alle. Hver eneste af os her til stede, jeg inklusive, har et kald. Der er noget, som hvis vi gjorde det, så ville vi mærke, yes, det var det, jeg skal i mit liv. Det er det, jeg er her for. Og vi mærker det ved, at det bliver dybt meningsfuldt, det bliver dybt værdifuldt. Det føles sandt på en eller anden måde. Ikke en sandhed, der kommer udefra, men sådan en indre følelse af sandhed. Der er et eller andet inde i os, som kan mærke, yes, det er det her, jeg skal. Det er det her. Og så når vi først får den følelse, så er det som om, at der er noget, der bliver lettere. Altså der er nogle ting i det er derfor, jeg sådan lidt for sjov siger, at der bliver medvind på de åndelige cykelstier. Det er som om, at noget bliver lettere på nogle planer. Og det kan godt være, at vi skifter fra, at vi går på arbejde, fordi vi skal, til at vi føler en forpligtelse til at dele det, som vi nogle gange har at dele med verden. Men det føles frydefuldt.